Jeg har fødselsdag! I dag er vi fucking Odense! Smarties. Vodka. Skal der lidt mere vodka herover? Det er Langes fødselsdag, men samtidig er det også hans potentielt set hans straf for at miste arkefar, som vi stadig ikke ved, hvor er. Tillykke med fødselsdagen, dit møgsvin. Jeg elsker dig. Nu skal Langefar have sin fødselsdagsgave. I dag er det Langes fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Den hvidbrune hundepik, det er Smarties, kakao og vodka. Tillykke med fødselsdagen, de begge to til dig. Opfundet og kreeret af Lukas G., søn af Burhan G. Det der spring der i bassin, det får Lange 10 point for, mand. Det er herfra til ham. Mark? Ny dag, ny by, ny ø, ny fadel. Jeg har fødselsdag i dag. Tillykke. I dag er det dig. Ja. Hvad tror du, dine chancer er? Jeg tror, de er meget, meget store, fordi Mark han var meget, meget sent ude i går. Oh, prøv lige at vente. Hvad? Akke? Hvad helvede? Hvad? Okay. Så laver vi fødselsdag special. Akke! Herop! Hvor fanden har du været? På Fyn. Fedt. Er I klar? 1, 2, 3. Men Mark, det var hurtigt. Hvis man ser mit fremskridt fra første dag til nu. Ja, det går stærkt. Sindssygt. Altså, jeg har stadig 2 dage mere. Prøv lige at vente. Du er jo slet ikke Akke. Nej, jeg er hans bror. Fætter. Det ødelægger lidt det hele, synes jeg faktisk. Og så må du gå ud. Så skal du ikke være her, men det skal du ikke. Så må du gå ud. Så må du gå væk. Gå væk! Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige mere. I dag er det Langes fødselsdag. Hurra! Altså aftenen har taget en drejning fra at være min fødselsdag til, nu skal jeg ud og hegne. Jeg glæder mig, men jeg skal bære ting nu, og jeg er brændstiv. Åh, nu skal vi skynde os. Kom hjem, Jay. Kom så. Vi skal have på. Må jeg lige tage ham op her? Lidt tilbage. Jeg hedder Mark Loftig. Fuck, det ser godt ud. Hvad var det, han skulle hedde, Rune? Mark Musetorv. Nu siger det bare, det kan ikke være farligt at være med ude af hegne, end det er at være i jeres bud. Årgang 0 vil også gerne. Forestil dig den i mente, og så lidt mere varm. Nej, vi har tænkt på køl. Det har hegnet ikke.